Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg fortælle jer om min dag som YouTuber. Jeg starter altså hver gang ud med at sove i min seng. Det herinde, det er ikke min seng, det er mit studie det her, som jeg skal finde video i. Og så sover jeg i min seng, så vågner jeg. Jeg bliver vækket, fordi ellers vil jeg sove for længe. Og så måske når jeg lige at game lidt på mit tv. Det kan I se i den anden video, som jeg lagde ud for nogle par timer siden. Så ja, men hvor jeg sover det. Men så når jeg står op, og jeg måske har gamet lidt, spiller noget Steel Brainrot eller sådan, så kommer jeg altså til at gå ind. Så går jeg så tager tøj på, som jeg også kan se i den anden video. I kan se alt muligt om, hvor jeg tænker det i den anden video. Men så tager jeg så tøj på, går ud og spiser. Så måske får jeg lige børstet, jeg får børstet tænder. Sætter måske lige mit hår. Og så ellers så er man ellers bare klar til at cykle i skole. Så problemet, hvis man har tagrenden. Jeg skal sætte cykelhjelm ud over, så mit hår stikker ud. Når jeg har så langt hår, mand. Det går ned i mine øjne. Når jeg bliver klippet, skal jeg kun lige have klippet der, fordi jeg vil gerne have lagt hår. Ja, glæder mig til at se det. Men så kommer man så, så kommer vi hen på skolen. Hvis vi har mandag, vi har musik. Jeg går på ældreskole. Vi har musik, og så 2 musiktimer, og vi skal synge lidt, og så får vi noget mad, går til pause lige en halv time, får lidt frisk luft, så kommer vi ind igen. Jeg kan ikke huske, hvilke nogle fag vi har. Så og så laver vi de fag, får lidt mere at spise efter det fag er færdigt, de 2 timer. Og så får vi lige noget frisk luft igen i en halv time, det er 12-pausen, og så får vi altså. Og så kommer vi til at efter det, så kommer vi ind til time. Det er den korte dag. Fri klokken 1. Så er vi fri klokken 1, ja. Så kommer jeg hjem. Så tror jeg har aftalt med min ven Otto, som jeg har godt set på kanalen før. Så skal vi måske lige spille noget Roblox 99 eller Steel Brainrot eller sådan. Og så, når vi har gjort det lidt, så tror jeg måske, skal jeg slappe lidt af. Så om mandagen skal jeg til karate. Skal jeg også onsdag i runde. Men så ellers, så kan man jo sige det sådan. Så er min dag over. Så når min mor kommer hjem klokken 4, og min far kommer hjem klokken 4:30, så slapper vi jo lidt af. Min far og mor, de går lidt klar til aftensmad, de går bord, og så laver de aftensmaden. Så det er så lavet, og så mangler de bare, at maden er lavet, de går bord, og så jeg har slappet af i lidt tid. Ingen iPad ved bordet, ingen skærm ved bordet. Sidder jeg og spiser. Så får jeg lidt mad ind. Så kan det være bagefter. Eller selvfølgelig til karate. Så kommer jeg hjem, imens de dækker bord og laver mad sammen. Så så skal jeg spise. Spiser måske lidt pasta. Pasta med, jeg ved ikke, hvad der kan være på. Pasta med smør og riveost. Det spiser jeg altså. Det smager ret lækker. Prøv det selv derude. Men så efter det, når vi har spist, slapper vi nok lidt af. Jeg kan få lov at spille lidt i en halv times tid. Og så efter det, så kan vi jo så går vi jo klar til, at jeg skal i seng. Og når jeg kommer i seng, så ligger jeg der lige og slapper af i en 6-7 minutter, hvis jeg forstår. Ja, så ligger der i 6-7 minutter. Så lader jeg nok meget til ro, så sover jeg, når der går 6-7 minutter.
Kæft, jeg er lidt god humor. Og så efter det, så vågner jeg igen. Så sker det samme. Så har vi bare naturteknologi, og så har vi lang dag. Og så om fredagen har vi kort dag. Det er sådan, min dag foregår. Jeg håber, I vil nyde videoen. Vi ses.